Det næste og sidste eventyr er en meget rørende historie. Det var så grueligt koldt. Det sneede, og det begyndte at blive mørkt. Det var også den sidste aften i året, nytårsaften. I denne kulde og i dette mørke gik på gaden en lille fattig pige med bart hoved og nøgne fødder. I et gammelt forklæde holdt pigen en mængde svovlstikker. Ingen havde den hele dag købt af hende. Ingen havde givet hende en lille skilling. Sulten og forfrossen gik hun og så forkuet ud, den lille stakkel. Hendes små hænder var næsten ganske døde af kulde. Bare en enkelt til at varme sig på. I flammen så hun den dejligste varme kakkelovn. Ilden fra kakkelovnen brændte så velsignet, varmede så godt. Men nej, hvad var det? Den lille pige strakte fødderne ud for også at varme dem, men da slukkes flammen, og kakkelovnen forsvandt. Hun frøs så meget, at hun måtte stryge en ny svovlstik. I flammen så hun det dejligste juletræ. Det var endnu større og mere pyntet, end det hun gennem glasdøren havde set hos den rige købmand. 1000 lys brændte på de grønne grene, og farverne var ubeskriveligt smukke. We'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. But I'm not that old, and I don't think the world is sold. I'm just doing what
me feel alive. Og pigen sad alene tilbage på den mørke gade. Nu kunne den lille pige ikke mere. Hun strøg de sidste svovlstikker, som hun havde. I lyset fra svovlstikkerne stod den gamle mormor, så klar, så skinnende, så mild og velsignet. Mormor, tag mig med. Jeg ved, du forsvinder, når svovlstikken går ud. Ligesom den varme kakkelovn og det store velsignede juletræ. Mormoren løftede den lille pige op, og de fløj i glans og glæde så højt. Og der var ingen kulde, ingen sult, ingen angst. De var hos Gud.